Versinger og Tordenskjold er blevet inviteret til fødselsdag på en sushi-restaurant. Men pludselig begynder det at gå helt galt. Strømmen går, og der er skyggefolk, der prøver at nakke os. En af kokkene bliver kidnappet, og vi skal ned i kælderen og redde ham. Men i kælderen er der noget, vi aldrig havde forventet. Se videoen helt til slut og find ud af, hvad det er. Velkommen til Versinger og Tordenskjolds video. Jeg er Versinger, og det der, det er Tordenskjold. Hallo. Og Tordenskjold, hvad er din livret? Ja, min livret? Mm. Jeg tror, det er noget grillmad måske. Grillmad? Sådan noget ven eller noget af den stil. Okay, ja. Min livret, det er spaghetti med kødsovs. Du kan lige smide en kommentar med, hvad din livret er. For med mig og Torden, vi skal ud, og vi skal have sushi lige nu. Hvilken farve bus vil du have? Rød. Rød bus. Rød bus. Hey, jeg er rigtig glad for, at I kunne gøre I kunne komme med sammen. Og jeg vil ikke miste for noget som helst i hele verden. Okay, lad os komme ind for os og bare have det helt god. Ja, skal jeg have noget sushi, mand? Wow, ups. Det er jo til, vi er kommet lige smule tidligere. Buffeten er lukket. Nå, men altså, I kan få lov til at kigge jer lidt rundt omkring, hvis I har lyst til det. Så gør vi det, Torden. Vi har 20 sekunder til at nå. Vi skal derind i Lemmings, og så skal vi købe. Hvad skal du købe? Hvad skal du have? Jeg skal købe en fiskestang. Fiskestang. Skal jeg have en hockeystav? Jeg køber en hockeystav, så jeg kan dunk dig i hovedet med en dunk. Nej, hey. De er lukket. Det er bare løgn. Nej. Okay, altså, buffeten den er åben nu. Hvorfor er vi her så tidligt, mand? Okay, altså, jeg har også inviteret en af mine andre venner. I skal huske at være søde ved ham. Åh, rolig tak, det skal vi nok være. Okay, tusind tak. Ja, men her er han altså. Okay. Hej med dig, mester. Hvad så, Nick? Hey. Hey. Hey, Nick. Jeg håber, du ikke har noget imod, at der lige kommer noget ekstra. Der er rig mulighed for at tage. Vi kan snakke sammen indenfor, så lad os smutte indenfor. Åh, prøv at se alt det sushi. Se den her, mand. Hey, giv den her video en like, hvis du nogensinde har været... spist sushi. Jeg tager den her, Ton. Det er min buffet, den her. Og er det din, den her herovre, som jeg hopper på? Nej, det er det ikke. Jeg synes, det smager bare så godt. Og jeg håber altså ikke, der er nogen specielle allergiske over for catfish. Teamus, der er altså den sushi, du spiser lige nu, er et specielt catfish, jeg ikke på sushi. Og nej, Teamus, du har en allergisk reaktion. I lad redde hende! Jeg har gået på toilettet og leder efter. Der er ikke noget herude. Hvad med den? Der er ikke noget derude. Jo, der er ude. Jeg har lige tjekket. Ude. Der var ikke det noget. Er der det. Torden, hun dør om 55 sekunder. Der er der noget derude. Der er ingenting. Torden, jeg redder Thiers liv. Og jeg har fundet det. Det var mig. Åh, ja, så hurtigt, mand. I bare helte. Hvorfor var din medicin så svær at finde, mand? Jeg sagde til ham, at I skal efterlade alle jeres ting hen med indgangen. Jeg ved, hvorfor ville nogen bare sådan gemme den? Okay, så lad os bare ignorere, hvad der lige skete der, og så bare blive ved med at feste. Måske var der bare nogen, der sådan ved en fejltagelse kom til at flytte den alle steder hen. Partimer. Vi tjekker en nat. Og du elsker altså bare det sushi, det var virkelig god. Og det regner altså rimelig meget rigtig hårdt der udenfor, altså. Og det er faktisk rigtig nok. Hvad skete der? Strømmen den gik. Jeg har sushi i hånden, så den. Jeg er ikke færdig med at spise. Nej, det er heller ikke. Nej, strømmen den gik altså. Hvad sker der? Jeg er bange. Men jeg tror altså, stormen den har noget at gøre med det. Der er et eller andet galt med generatoren og vandet og sådan noget. Det kan vi ikke fikse det. Nej, jeg er bare en receptionist. De fikser generatoren, det er ikke min arbejde. Hvad med I gør det? Okay, så gør jeg det. Nej, vi skal nok gøre det, Tash. I skal finde sikringsæsken, der er vi kan, og i nærheden af generatoren. Okay. Jeg sidder bare herovre og spiser min sushi. Ja, I finder det. Jeg har også masser af sushi tilbage. Ikke? Så det er fint. Mm. Nam. Nej, min sushi er væk. No! Du spiste af din sushi, Torden. Giv mig din sushi. Kan... Hvad sker der, hvis jeg går udenfor, Torden? Au, det er syreregn. Au! Jesus Christ, mand. Det er det... Det havler alt muligt. Det er tungeste regn, jeg nogensinde har oplevet, Torden. Ja, ikke? Så der er en baggang hernede, ser du til, ikke? Eller hvad? Kan vi komme ud om bagved? Hvor er den der fusebox, Torden? Jeg har ingen anelse. Er den ude på toilettet? Har du kigget den ud på dametoilettet, Torden? Den kan være udenfor. Kan du... Da du var den er ikke ude på dametoilettet, Torden. Nej, den er ikke ude på dametoilettet. Jeg har kigget, okay? Du var nemlig rigtig meget ude på dametoilettet. Jeg har kigget, okay? Slap af. Men skal vi løbe ud i regnen? Jeg løber over i garagen, Torden. Jeg løber herover. Okay. Hvad er mørkt herom, Torden? Er virkelig mørkt herom, Torden? Jeg er på vej bag til. Torden. Hvorfor fik jeg nogen gommelygt? Au, Torden. Torden, gør noget ved det. Jeg kommer nu. Gør noget med den. Det ved jeg ikke. Tænd lyset. Så for regn. Ja, sådan. Boop. Lav en regndans. Jeg tændte det. Sådan der. Det virkede. Ja. Er der mere sushi? Er der noget sushi tilbage? Der er mere sushi. Jeg kunne også spise noget sushi, mand. Jeg elsker sushi. Det ser vi ud til, at Torden fandt sikringsboksen, mand. Super godt arbejde. Det er bare en løgn. Jeg har lige tændt for den. Torden. Er den lige blevet ramt lynet eller sådan noget? Hvad skal vi gøre? Nej. Nu. Ej. Hallo? Nogen har låst døren? Jeg kan gå ud for at tjekke. Ser ham den ikke sådan lidt mærkelig ud, synes I ikke? Sådan har han altid været over for mig.
Ja, nu kan bare løbe derude, uden at miste noget. Det ser sådan ud. Nu løber han bare væk, sådan han løber rundt om hjørnet. Ja, det er den vej rundt om. Det er om på bagvæggen om. Okay. Hey, what's that hurtig, man? Han er hurtigere end dig, Torten. Ja, han er så. Hey, super godt, man. Strøm den tilbage. Hvad er det? Hvad var det? Der var nogen, der skreg. Hvem var det, der skreg? Og receptionist, var det dig? Er det Nick? Er han okay? Hvor? Hvad? Åh, nej. Og det håber jeg altså, han er. Ja, det håber vi, de andre. Det der håber også. Jeg også. Når han fik sig. Monster! Jesus God! John, det er sushi-monster! Eller et eller andet. Kom efter folk, der ikke har spist sushi. Okay, Torten, jeg gemmer mig herop. Nej. You will never get me. Den kommer hen mod dig. Den kommer hen mod dig. Den er lige bag dig. Jeg står på lampen. Den skal bare have noget sushi. Bare stå med lampen. Den er over på tæer. Sådan. Vi kan ikke være to på lampen. Færdig, dog. Kom ned. Vi kan ikke være to på lampen. Kom væk med jer. Nej, Torten. Stop. Vi kan ikke være tre på lampen. Vi er allerede to. Den kan godt holde til det. Den kan ikke holde til det. Den kan godt holde til det. Vi lige spiser meget sushi. Den kan ikke holde til det. Ej, jeg faldt ned. Løb, Tine Towers. Løb. Den er efter ham. Okay. Den er god. Åh, der er lige. Nej. Er den efter mig? Åh, det er den ikke. Jeg skræmte væk. Vil lige hoppe ned og så sige, hey, det er mig, B-man. I så altså også godt det der, gjorde I ikke? Og det kan vi love for. Det gjorde vi her til rigtigt, ja. Er der nogen af jer, der har nogen af jeres telefoner? Vi er nødt til at finde ud af, hvad der foregår her. Torten, tag lige telefonen frem. Jamen, jeg ved ikke, om jeg har min telefon med. Jeg kan ikke finde den. Jamen, da jeg var ude i regnen, der gik mine stykker. Da du var ude i regnen? Ja, jeg løb den anden vej ude i regnen. Jamen, det er jo... Hey, vent lidt, vi har en gammel radio, vi kan prøve. Altså, men der er, den mangler nogle dele. Hvor kan vi finde dele til en radio? Det ved jeg ikke. Jeg er bare receptionist, men I kan prøve at finde den rundt her. Der er nogle ingeniører, der har glemt. Okay, så find nogle radiodele. Torten, jeg har en idé. Du har været ude på dametoilettet så mange gange. Så du kan allerede nu fortælle os, om der lå noget radiodele. Der ligger ikke noget, jeg har lige tjekket. Okay, hey, vi kan bruge det for. Det havde lige tjekket. Ej, hvad er det der? Hvad er det der? Hvad var de ulækre? Er det spøgelse? Nej, det er ikke spøgelse, de der. Nej. Torten, der er helt vildt mange af dem. Nej, det passer ikke. Jeg kan ikke se, hvad du mener. Der er helt vildt mange af dem. Nej, det passer ikke. Vi har kun fundet én radio, Torten. Jeg har fundet to radiodele. Hvor, Torten, undgå dem. Ej, hvor er de creepy. Og jeg har fundet en radiodel herovre. Ja, godt. Hvorfor er der ikke nogen, der fortalte os om det her? Kunne de ikke lige have sagt noget om, at de var herovre? Torten, jeg går med dig, så de går efter mig i stedet for. Jeg offrer mig for dig, fordi jeg er simpelthen så god ven. Ja, eller noget. Der er en radiodel mere, Torten. Tag den. Ja, så den godt. Yes, der fandt jeg lige en der, som du fik lov til at tage. Okay, gjorde du det. Yep. Det kan være, der er omme bagved. Der var parkeringspladsen, der er omme bagved. Om bagved? Ja, der var fandt den der kontakt der. Er det et monster, der var der? Jeg er ikke sikker, jeg synes bare, jeg så noget. Hvad skal han se monster over det hele? Det passer jo slet ikke. Der er ikke nogen monster. Nej, der er ikke nogen. Vi mangler kun én ting. En radio-ting mere, Torten. Ja, jeg er på vej op, baby. Hvem bliver dagens mand i radio-ting? Smørsovs. Den er herom. Er den ikke? Nej, hvor er den henne? Måske er der noget sådan heromme. Hallo? Er der nogen i den her ende af byen? Hvor er alle folk henne? Jeg ved godt, det har regnet, men derfor så bør I da ikke at være her. Der er ikke nogen her, Torten. Hvad med Torten? Er Torten her? Jeg er lige herovre på den anden side. Okay, godt. Og jeg har fundet den! Så tag den, da! Den er herhenne! Jamen, så samle den op, så vi kan få radioen og tilkalde noget hjælp eller noget, Torten. Så er vi tilbage. Okay, lad mig styre radioen. Jeg er god til... Jeg ved lige, hvilken kanal vi skal have. Vi skal have... Yes. P3! Yeah! Ej, det er ikke tid til at høre musik nu, jo. Okay, er nogen, der har lyst til at tage den radioen? Der er skikkefigurer, som er blevet spottet rundt omkring hen ved Storcenteret. Når Astra East Motion County er blevet komprimeret. Det er anbefaler alle mennesker, bliver hjemme og sådan noget. Og holder så langt væk. Vi skal nok holde jer informeret på Abaglaktan til kanalen 76 nyheder. Ah, det tror jeg ikke på noget. Skyggefolk, hvad er det for noget? Det er lidt og fisk. Hvad? Nu stikker jeg. Jeg er hjem. Jeg har fået fri. Der er slut. Der er lukket for tid. Hej, vi ses her sammen. Godt, han løb bare. Ja, han gør. Nej.
Han er død. Han er død. Jeg sagde dog spøgelser. Jeg har hele tiden sagt det. Jeg har hele tiden sagt dog spøgelser. Det var det, jeg sagde. Det var mig, der sagde det. Du var omvendt. Du sagde det ikke, var. Nej, jeg sagde, der var. Det var din skyld. Nej. Hjælp! Min ven er blevet kidnappet af nogle skyggemonster. Vent, hvad? Har der været kokke ude i køkkenet hele tiden? Ja, undskyld, vi arbejder altså rigtig hårdt også, kokker, så vi er altså nødt til at lave den der mad, som vi skal servere og sådan noget, så jeg arbejder hele natten, og jeg er nødt til at redde min ven. Jeg så et eller andet monster, der slæbte ham ned i kælderen. Der var en hel masse af de der monsterting. Der er altså ikke nogen måde, hvorpå I nemt kan komme forbi dem. Men hvordan kan vi slappe den væk? Der er sådan en sportsbutik derhen, så der kan I tage hen. Hey, der er ekstra mad i køkkenet, hvis I vil have noget. Jeg vil gerne ekstra mad, sushi. Jeg kunne også godt lige spise. Jeg har allerede en sushi. Jeg har allerede en sushi. Jeg skal mere. Har vi fået? Don, vi skal hen til sportsbutikken. Kom. Jeg skal sushi. Du kan ikke. Nej, Don, jeg løber. Jeg tager hen i sportsbutikken. Hvad er det, der ligger her? Det ved jeg ikke. Jeg har fundet en stige. Hey, det er godt, Don. Den skal vi sikkert bruge til at komme ind i sportsbutikken. Her er den. Her er sportsbutikken. Ja, det var det, vi var lige før. Altså, helt vildt mange af de der skygge tøft ting derinde. Så nu bare helt stille, så kan vi godt gå derind, og så tage, hvad det er, vi har brug for. Og så skal vi bare ikke lave noget lyd larm overhovedet. Okay, der er en, der sneaker op her. Jeg tror, han døde ham. Og de rykker sig hele tiden. Jeg tror, han døde ham her, Jørgen. Okay, jeg løber herind. Skygge folk, no. Nej, der er endnu en, der er ude på badet. Okay. Gå den her vej. Hvad skal vi bruge en vogn til? Vi skal da ikke bruge en vogn, Tony. Han løber hurtigt end mig. Nej! What? Jeg kom bare tilbage. Hey, jeg kan købe superbat. Don, jeg har købt et superbat. Du skal ikke købe noget superbat. Jeg har købt et superbat. Du har simpelthen ikke købt, mand. Det er typisk. Jeg nåede det. Hey, Tonskjold, han har fundet ud af, hvor alle våben lærer gemt henne. Hey, altså, dreng, hjælp! Altså, det er en lille smule knib herovre. Vi er nødt til at redde Tash. Så jeg kommer her med mit superbat. Hvordan ser mit superbat ud i forhold til jeres bat? Det ligner det mini bat jo. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Prøv at se. Det gør. Mit er lidt mere shiny. Wow. Du kan bare se, nu smadrer jeg skyggefolk. Kom her, skyggefolk! Superbat. Skyggefolk! Ned med dem. Det nakker superbatter her. Jeg one-shotter, mand. Og du går ind og så one-shotter af Taj. Du har ikke bare slå ham, mand. Kan jeg slå dig? Hvorfor inviterer du os på sushi, din pis? Tak, dreng, mand. Jeg vidste ikke, I alle sammen var, I var så, var så stærke, mand. Okay, lad os smutte indenfor. Vi er jo helt våde af at gå ud i regnen. Jeg er så ked af, at min fødselsfest er blevet ødelagt. Jeg skulle nok have været en bedre vært. Bare rolig, Taj. Bare rolig. Jeg er uenig. Det burde han have forudset, det der. Det burde han have forudset. Okay, det er nok small talk, hyggesnak. Nu skal jeg altså ned i kælderen en gang og sådan noget, ikke også? Herovre, kom. Vi er herude i køkkenet, og så skal vi her. Ja, okay. Det her, det er kælderen nede i sushi-buffeten. Hvad er det for det kælder? What the fuck, lava, mand? Er det lava? Nej, det er fedt fra alt. Det er fedt fra alt sushien og sådan noget. Åh nej! Vent, hvad er det, der fucker? Nej, Torten, der begynder at... Nej, der drømmer fedt ned på os. Vi bliver druknet af det, Torten. Skynd jer at hoppe igennem alle de ting, der er sådan helt belejligt blevet sat hernede. Torten. Pas på, det er brandvarmt fedt fra sushi-buffeten. Selvom man ikke... Jo, nogle gange så frityrer, giver man lige en hurtig panering. Nogle sushi, f.eks. en super crispy ebi. Men hvor skal vi hen? Herover. Og lige nu kan navngive sushi. Jamen, jeg kan efterhånden lade ud af, hvad sushi hedder, ikke også? Altså, ja. Så kunne jeg godt bruge en super crispy ebi. Måske lige en sommer. Ja, det må jeg nok sige. Eller en California roll. Det kunne faktisk være... Jeg kunne godt bruge en nigiri med laks. Du taler for meget! Nej! Ikke så meget snak om sushi, man! Se du, hvad du fik mig til, Torten. Faldt du ned? Ja, jeg faldt ned i fedtet. Så nu er du til at løbe hoppe forfra. Hvad er det her? Nej. Hvad? Ikke der? Er det spejl, du har fundet, Torn? Eller har du fundet et skraldspejl igen? Nej, der var en, der faldt ned. Torn, jeg har klaret den. What? Hvad er nu det her? Hvorfor er det så stor kælder i Superbuffet-restaurant, Torn? Det er jo fuldstændig tosset, det her. Hvorfor? Taj, hvor er han henne? Er han overhovedet med? Goddammit. Vi klarer det! Jeg havde ikke regnet med, at der var nogen, der ville nå så langt. Hvor er vores venner? Hvor er Nick? Mener du de der poser med kød? Jeg har spurgt dem med, og så er man nødt til at skaffe os i vejen inden. De dæmon! Jeg er mere end bare en dæmon. Jeg skal få mig til at huske mit navn, Kreten! Nej, det er Kreten! Kreten? Kreten, som er Kreten! Hvor er den mest fedeste dæmonnavn nogensinde? Hvorfor er der så rød dæmse? Nej, der er en, der død. Der er en, der er død. Vi ses. Jeg skal ikke mere. Vi ses. Mr. Tilly Towers, I will help. No worries. Jeg skal nok hjælpe her. Nak dem. Med dit super bat. Det gør jeg også. Jeg giver også 1-2 hits, man. Sådan er der sådan
Twenty hit. Wow, hold. Vi skal... Hvordan finder vi hen til kreten? Kreten! Kreten, kom ned! Kom herned! Kom herned, kreten! Jeg har sushi. Du får sushi. Har du sushi med hernede? Jeg har sushi med hernede i sushi-kælderen. Wow. Hvor der er fyldt med fedt fra sushi-restauranten, mand. Skal vi nakke alle de der, før det er at kreten med sushi? Ja, det tror jeg. Jamen, der er så mange af dem jo. Hallo, jeg har jo min superbat på. Hvorfor dør de ikke med det samme? De bat er måske ikke så super mere, hva'? Hvorfor har jeg så betalt så mange robots for det hele 15, mand? Hallo? Tøjt! Hey, hvad er det, jeg prøver de at putte os, hånd op i mig, mand? Hvad sker der? Hold dig væk! De jagter os! Stop! Jeg ved ikke, hvad jeg skal spike. Kreten, tid er kommet. V-man og Torten kommer og putter vores grease. Nej! Slå ham! Jeg nåede det ikke. Du var så tæt på. Ja, jeg skulle til at slå ham med sushi. Jeg glemte at tage mit bat fra. Ja, det er ikke så godt. Nu kommer de der røde dimse igen. Okay, vi tager de røde dimse. Vi har næsten ikke givet ham noget damage. Jeg tror ikke, jeg har ikke blevet ramt de der eneste gang. Jeg ved ikke, at de er mega dårlige. Det er heller ikke. Eller jo, det er altså. Det er du også, skal jeg ved. Nej, det er jo noget andet, jeg blev ramt af. Nå, det gør sammen. Ja, du sagde, at du fældede mig. Du skub. Det var det, der sagde, at jeg ikke må snakke om sushi mere, og jeg faldt ned. Og jeg faldt ned i fælden. At jeg fældede dig. Wow. Ja, var det din skyld, jeg faldt ned? Jeg synes, der hedder mig så meget. Ja, det kan vi godt sige. Okay, så kan vi komme op, Torne. Sådan nu. Op og tæv op med sushi. Sådan der. Er du med? Du er der også. Jeg er med. Fandt jeg sushi i hånden, Torne. Har du sushi? Jeg skal ikke tæske med sushi. Torne, han har fiskeallergi. Slå ham. Slå ham. Kreten. Ned med ham. Hør med dig, kreten. Tag dine hænder der. Pas nu på. Nej. Au. Det var faktisk ondt. Hvorfor har jeg taget de der hænder med herop? Slå ham op, man. Vi tæver bare kreten. Kæft, hvor det godt det her. Ned med kreten. Jeg er vildt med det. Nej. Jeg faldt ned. Au. Torne, stop. Jeg har da ikke gjort dig noget, man. Nej, okay. Men du skal stoppe med at hjælpe mig. Jeg stopper med at hjælpe. Det er nogle gange, jeg skal hjælpe mig. Gå, gå. Jeg kan godt klare mig selv. Nå, okay. Torten, jeg har en meget, meget dårlig fornemmelse af, at det ikke bliver nu, vi får nakket kreten. Har du også det? Jeg tror, jeg vil kalde ham kreten fremover. Der, nu kommer de. Ej, jeg var langt væk. Jeg var meget langt væk. Er den længere væk end nogensinde? Ja, den er. Torten, den er anderledes, end den var før, den her. Nej. What? Nej. Jeg er ved at dø. Den er jo ekstremt langt væk, den her gang. Jeg er ved at dø. Bloody hands der. Jamen, hvad er det der for noget? Slap af en svær børse ned. Kreten, what the hell er det, du har gang i her? Pas på, Amalie, du ikke falder ned. Amalie, du skal ikke tilkalde de der hænder, Amalie. Jeg er ret sikker på, at det er Amalie, der tilkalder alle hænderne. Er vi kommet hen til kreten nu? Er nogen af os her? Nu er det nok. Nej. Hvad han laver, man? Er du desideret sindssyg? Stop med de hænder, Kreten. Kreten, stop med de hænder. Stop. Skal vi tæve de der plus? Det må også være boss, det her. Jeg går bagud i cirkler, jeg ved ikke, om det virker. Jeg tager mere og mere damage, Torten. Jeg spiser sushi. Det hjælper sikkert. Jeg har ikke mere sushi tilbage. Eat that sushi. Hvorfor har ham der... Jeg kan tage lukket i lukken på en, og det betyder, at jeg får med de bare hænder. Torten, følg efter mig. Nej, jeg skal ikke følge efter dig, man. Ej, Kreten, jeg bryder mig ikke om det der. Jeg har sagt stop, hold op, det er min krop, og jeg vil ikke have det. Ej, Torne, du kunne jeg lige være for nakket der. Jeg har så jeg mange... Jeg har da ikke for nakket dig, mand. Jeg har så mange gummibamser efter mig. Der er en, der ikke gider at være med mere. Han er bare løbet væk. Det er Nightwolf. Han løber væk derfra. Han gider bare ikke mere. Han er bare nope. Det er bare nope. Nak dem. Nej. Okay, nu begynder hænderne at komme igen. Den er... Hjælp mig. Det gør jeg også. Hjælp mig nu, mand. Det er dig, Torne. Nej, du har ej. Jo. Nej. Jeg har mindre løb end dig, mand. Vi skal op til kreten. Wow. Kan den der ikke snart vi skal nok med altså. Ja, vi skal altså. Sådan der, der røg en. Jeg står bare og glor i mellemtiden. Men vi fik ham næsten ikke skadet noget som helst lige før. Nej, det var den næste. Det var helt lang tid at komme op til ham, altså. Måske svær at bosse her. Det der med, det kun er os tilbage, tror jeg. Ja, det gør det. De andre er det, der er løb! Kreten, du er sindssyg!
Ej, mand, jeg kalder ham... Stop, Kreden! Stop! Det er stedet ulækkert, jo. Hold nallerne for dig selv, Bolle. Bare gå i cirkler. Gå i cirkler. Gå i cirkler. Det gør jeg allerede. Hop og gå i cirkler. Nej, jeg er lige ved at gøre det. Du kan også sprække. Torden, vi kan hoppe op. Vi kan hoppe op. Jeg er lige ved at gøre det. Åh, nej. Jeg dør. Det er færdigt med mig. Jeg faldt ned. Og hvor kommer vi igen? Ned med kreden! Jeg har et superbad. Nej, kreden! Nej, jeg nåede det ikke, Torden! Goddammit! Nej, jeg kan tåle ikke mere, Torden. Ej, Torden, vi skal bare... Nej, Torden! Ej. Er du død? Ja. Og du kan ikke respawn? Jo. Ja, vi kommer bare efter bare. Torden, hvorfor gør du ikke noget? Du har fuld liv. Du har fuld liv, Torden. Jeg kan ikke mere. Jeg drukner og snart mig selv i syre, eller hvad det nu er. Det er fedt. Det er ikke så fedt, det her. Nej, det er ret. Lad være med at løbe lige halv mund på hinanden. Tror du ikke, det er den anden nu? Det tror jeg lidt, der. Amalie! No! Hun er gone. Gone. Gone for good. Gone. Du har ikke mere liv tilbage. Jeg ved det. Nej, du er død. Nej, du er død, ikke? Jeg er død. Ja, det er jeg også ikke. Jeg er Gucci. Kom her med superpowers. Og det er de sidste der, Torden. Så skal vi op til kreden. Jeg når ikke op. Sådan. Kom nu og slå, man! Jeg kommer! Er du snart et væk? Kom så, vær singer! 100 p'er, når jeg kommer derhen, så er det slut. Så er det slut med at slå kreden. Kom nu, slå kreden! Du kan lige nå det! Ja. Slå kreden! Sådan der! Jeg har superbattet! Nej, jeg tror ikke engang med superbattet. Sådan der. Vi ses! Au! Der skal ikke være der. Sådan, jeg har tævet ham, Torden! I døde lige. Gør mig godt nok træt. Jeg tror, det er tid til mig at smutte. Kom tilbage, din kujon! Han er væk. Dreng, hvad er der inde i det der rum der? Er det... Nick? Er det ikke en kok, der er der? Hallo, kok? Hvad er det, der foregår her? Er det for noget dæmonisk noget? Hvad er det? De prøvede at forvandle ham op til en af de der ting, og han gjorde modstand, og så slog de ham bare ihjel. Altså, jeg har ikke lyst til at være her mere. Er der ikke nogen, der har lyst til at tage mig med tilbage? Jeg skal nok tage jer et sjovt sted hen. Hvordan kan du sige, at munden er ude, Torden? Kig lige udenfor. Kig lige udenfor. What? Hvad er der sket med hele verden? Nej, han tager os til en eller anden dæmondimension. Det kan kun være svaret. Jesus Christ, man. Okay. Jeg har taget superbattet klar, Torden. Så skal der tæves. Dæmoner. Fortsættelse følger.